Her på guitaren.dk har vi fået en lille respons på Stop den lille kænguru, som vi spiller med arpeggio. Og så videre. Men der er nogen, der spørger, hvordan selve melodien er. Og derfor vil jeg vise jer selve melodien i dag. Den kører vi egentlig på guitarens strenge her. Her tager du en A. Først tager du en A.
så tager du en cis, så tager du en E, og så tager du en G, og så tager du en B, og så tager du en A igen. Så jeg får sige. Den er lidt svær. Da jeg kom til Australien, kom jeg med på TV. Og jeg... Når vi så går videre, så siger vi... Så gentager vi bare hele stykket. Og jeg...